For præcis et år siden var der en mediebegivenhed, der overskyggede alt andet. Det vil Max Hansen give os et bud på. Jeg er egentlig ikke tv-narkoman. Jeg er en af dem, der glor på tossen hele dagen. TVA og tv-sporten. Det er nu mest på grund af Morten og så lidt krimier. Men ellers giver jeg fan. Alle deres serier, de rager mig en fjer. Og selv Mette Fugl kan ikke give mig suset mere. Eller sælge møget, nu hvor fuglen den er fløjet, sagde jeg til mig selv. Hvad er det så, jeg ser? Der kommer krig på skærmen. Skrig på skærmen. Vaskeægte mor og skyderi på skærmen. Glemt var Jørgen Torgård og Transit. Det var Schwarzkopf. Det var krudt. Dynamit. Ja, jeg sad famelænket til min stol. Med snacks og kolde øl. Og man bliver sgu tør af ørkensol. De hundrede skønne dage vender aldrig mere tilbage. Og her står man med sin nye parabol. Sig mig, hvorfor de egentlig ikke fundet på det noget før? Endelig sendte de jo noget med kulør. Det var næsten som at være der. Man kunne føle deres smerter. Jeg kunne fandme ikke lade være at gøre honnør. Særligt femte afsnit kan jeg huske som en rus. Det der, hvor et missil slår ned i taget på et hus. Man kunne høre støjen. Man kunne ligesom lugte røgen, mens det set fra flere vinkler sank i grus. Så kom der kød på skærmen. Død på skærmen. Ægte mennesker. Folk i nød på skærmen. Ugeavisen. Hvem havde tid til den? Når man bare kunne sidde og se NN. Hvem har overskud til folk og fæ? Når hele Bagdads himmel lyser som et kæmpe juletræ. Med de hundrede skønne dage vender aldrig mere tilbage. Kun et enkelt attentat i ny og næ. Kan vi lære noget af, hvad vi har set? Kan vi drage nyt af, hvad der er sket? Jo, hvis dem, der får licensen, har forstået, at essensen i al underholdning er autenticitet. Ved man det, man ser, det virkelig sker, så bliver man tændt. Når man ved, det ikke er kulisser, bliver man spændt. Det er meget vigtigt, at vi ved, at det er rigtigt, og at ingen lever op igen, når det er endt. Vi vil have liv på skærmen, kiv på skærmen, meget mere end bare kunstig tidsfordriv på skærmen. Vil de have de høje seertal? Nå ja, så ved de jo nøje, hvad det er, de skal. Nemlig ud og filme der, hvor det virkelig sker. Johannesborg, Libanon og et herligt slumkvarter. Så de hundrede skønne dage vender tusindfold tilbage. Vi betaler jo trods alt for det, vi ser. Tak skal du have, Max, og velkommen. Tak. Kom ind og tag